finalen. Hvad siger I til det? Jeg siger tak. Tak til alle, og pisse hammerende fedt. Kæft, hvor er det fedt. Vi elsker Danmark. Ja, Og Danmark elsker tilsyneladende også jer. indtil videre. Kasper, er det ikke noget med, at vi har et hængeparti med dig? Jo, det tror jeg, der er noget om. Er det nu, det sker? Det er nu, det sker. Det er nu, det sker. Er I klar? Martin. Gå lidt mig selv. Der kom det. Skal I ikke grine af den? Det er da flot. Er det ikke flot? Ned med hovedet ved siden af. Det er ABC-kærlighed, det her. Nej. Og så er det Hvem er det kærlighed til? Jamen, det var meget min bedste kammerat, der fik den lavet. Jeg tror, vi havde en lang filosofisk snak ude på natten om, hvad livet handler om. Og så, vi er et år tilbage på New Zealand. Og så, vi ville gerne have lavet en tatovering, og vi vidste ikke, hvad det skulle være. Så kom vi på det her, det kunne vi altid stå indenfor. Så det var det blev.